Hej og velkommen til det her beviser. Vi vil starte med at bevise sætning 3,8, som er en konstant gange funktion, og det vil vi gøre ud fra 3-4-trinsreglen. Og vi starter simpelthen med at opstille differencen, som er delta y over delta x, som også kan hedde f parentes x plus delta x parentes slut minus f af x divideret med delta x. Så bruger vi bare funktionen og indsætter den i den overstående formel, så den kommer til at hedde g eller k gange g parentes x plus delta x parentes slut minus k gange g x divideret med delta x. Og derefter så sætter vi bare k ud for parentesen, hvor den kommer til at hedde k gange parentes g parentes x plus delta x parentes slut minus g x parentes slut og dividerer med delta x. Ja. Derefter så reducerer vi så, og der får vi så, at den overstående, altså det her, det giver så k gange g-mærke af x. Og da vi så ved, at g, den er, differentiabel, så har brøken, den har så grænseværdien g-mærke af x, og derfor gælder det, at sekanternes hældning, altså de her to, de går så mod k gange g-mærke af x, for delta x går mod 0. Yes. Yeah. Pause den. Ja, og så har vi så bevis 3.11, som er sumreglen / differentiereglen ud for 3-4-trinsreglen. Og vi starter så med at opstille differencen sekantens hældning, ikke? Jo. Ja, er lige med h parentes x plus delta x parentes slut minus h parentes x parentes slut, okay, h er x, ikke? over delta x. Og den er så lige med f parentes x plus delta x parentes slut plus g parentes x plus delta x parentes slut minus parentes f af x plus gx parentes slut over delta x. Og derefter så der bruger vi så vores funktion og indsætter i vores overstående formel. Så får vi så, at sekantens hældning, den er lige med f af x, f parentes x plus delta x minus f af x plus g parentes x plus delta x parentes slut minus g af x over delta x. Yes. Og herefter der reducerer vi bare, og så får vi, at sekantens hældning, det er lige med f g-mærke af x plus g g-mærke af x. Og da f og g er differentiabel, så ved vi, at de to brøker har grænseværdien f g-mærke af x og g g-mærke af x, for at delta x er gående mod 0. Og så kan man desuden bevise, at grænseværdien for en sum er summen af grænseværdierne. Så det vil sige, at vi får sekantens hældning til at gå mod f, der skal stå g-mærke af x, plus g g-mærke af x, for at delta x går mod 0. Yep. Og det var så det, vi havde at bevise. Ja. Tak fordi I så med. Ja, og så er der så også lige, bare lige til jeres information her, der vedhæftet nogle opgaver fra med vores bog B2. Opgave 58. Opgave 58 på side 100. Det er opgaverne F, G, H, I, J og, tror jeg. Det var det. Ja. Ja. Yep. De er vedhæftet. Tak for det.